flæsket jeg ham ind. Wow. User left your channel. Bare sig, når jeg skal sende dig. Jeg har single midt. Er det din... Hvem er det, twerk? Det er ham, der står og sælger der. Hvad så? Hvor meget fik I? Hvad? Vi gør ikke noget, vi gør ikke noget. Der står ikke nogen heromme, jeg tjekker User lige joined your stenen. channel. User joined your Så er det bare channel. solgt, og så kører videre. Vi beskytter fyrtårnet for uden der røler os. Vi er undercover police. User joined your channel. Hvis du Hvad er det, forstår... der Desert Der er, Eagle ikke, der, er koster? ikke nogen, der er ikke nogen, der har gemt sig i boss. Eller skyndt Hvad er overføre det, til mig. der Desert Eagle koster? Her. Mere end dit outfit i hvert fald. Er I venner I to, eller hvad? Nej, jeg arbejder for ham. Ah. User left your channel. Joined your channel. Vi gør ikke noget, slap nu af. Kør nu videre. User entered your channel. User joined your channel.